De har fundet en deroppe, som kan føre jer sikkert frem. Jeg er Lukas, præsten. Øen er helt anderledes end Danmark. Folk der, vejret, vinteren er helt forskellige. Så I kan komme og krydse floden her, så kan den ikke krydses. Jeg ved godt, at din opgave indimellem kan forekomme gigantisk. Og det er sandt, det er den. Der er jo ikke nogen, der bilder sig ind, at det bliver nemt. Og derfor blev du udvalgt. Hvorfor den lange rejse, når du går og sejler til? Jeg ville rejse. Se landet og lære det at kende, og fotografere det, og menneskene her. Hvad synes du så om denne nådesløse ø? Vil du sige noget? Måske en bøn?